For nogle år siden, så kom der en undersøgelse fra det tyske justitsministerium, som sagde eller viste, at op mod 84% af lovgivningen i Tyskland stammede fra EU. Herhjemme har vi også set en debat. Selv borgerlige politikere, meningsdannere, tænketanken Cebos osv. er begyndt at stille spørgsmålstegn ved, hvor meget EU egentlig bestemmer. Vi anslår i Folkebevægelsen mod EU, at det er omkring de 80%, og derfor så stiller vi egentlig spørgsmålet. Er Danmark kun 20% demokratisk, hvis EU bestemmer de 80%? Fordi i virkeligheden så er det jo derfor, vi er samlet her i dag. Privat kan man sige, at jeg ikke er en stor fan af grundloven. Jeg er republikaner og vil gerne have med kongehuset, folkekirker og den slags. Men det har nu ikke noget med Folkebevægelsens grundlag at gøre. Det, der er noget med Folkebevægelsens grundlag at gøre, er derimod, at vi dybest set er en demokratibevægelse. Og når vi fejrer grundloven, eller i hvert fald mødes på grundlovsdag og snakker om den, så handler det jo i høj grad om, at det er den, der sætter rammerne for demokratiet herhjemme. Det er den, der bestemmer, hvordan vi vælger vores politikere, hvor længe de må sidde, og hvordan vi ikke mindst slipper af med dem igen. Det handler jo om, at hvis en politiker laver en rasende upopulær lov, så skal vi bagefter kunne vælge dem, eller vælge dem og vælge nogle andre, som kan lave en ny lov. Problemet er, at sådan fungerer det ikke i EU. Problemet er, at vi kan sagtens sende en dansk minister ned og stemme i ministerrådet, sågar også stemme i overensstemmelse med flertallet af den danske befolkning, men som så kan blive stemt ned og komme herhjem igen, og så er der folketingsvalg. Så kan vi jo enten sige, at det er synd, vi stemmer på nogle andre, vi vil have noget nye politik, men reelt set, så uanset om ministeren har stemt ja eller nej nede i Bruxelles, for eller imod den danske befolkning, flertallet af den danske befolknings ønsker, så reelt set kan vi ikke omgøre beslutningen. Så fanger bordet. Så er det EU, der bestemmer. Og det er derfor, vi i virkeligheden benytter lejligheden i dag, grundlovsdag, til som folkebevægelse at sætte EU til debat. Det er fordi EU undergraver vores demokrati, og det er derfor, at man kan sige, uanset de politiske standpunkter, når vi er en svær politisk forening, at det er hamrende vigtigt at holde fokus på, at demokratiet, det er vi forhåbentlig fælles om. Derfor er vi også rigtig glade for fra Folkebevægelsen mod EU her i Aarhus at kunne byde velkommen til to så gode taler, som fra Frans han præsenterede før, Leo Brock og Bo Dallerup. Vi glæder os til at høre jer. Vi glæder os til at høre, hvad I har på hjertet grundlovsdag 2011. Grundloven og demokratiet, vores folkestyre, skal forsvares i hverdagen og ikke kun ved festlige lejligheder som denne i dag. Desværre sker det alt for ofte, at demokratiets spilleregler sættes ud af kraft. I marts i år skete det, da et flertal i Folketinget sagde ja til Europagten med kun 12 dage efter, at den var blevet præsenteret i EU. Uden nogen reel mulighed for folkelig debat. Og på trods af det danske folks nej til euroen i folkeafstemningen i år 2000. Det er slet ikke i orden. Det er både udemokratisk og viser et dårligt sindelag blandt de politikere i Folketinget, som har stemt ja til det. Og selv SF, der påstår, at de er imod euroen, valgte altså og stemme ja til Europagten. Europagten betyder, at Danmark hvert år skal stå skoleret i EU med landets finanslov. EU vil få indflydelse på lønreguleringen, pensionerne, skatten og velfærden. Dette er en helt ny udvikling i den europæiske union. Hver gang Folkebevægelsen mod EU har sagt, at det er et spørgsmål om tid, før EU blander sig i velfærden, så er vi blevet beskyldt for at føre en skræmmekampagne. Vi er blevet angrebet af EU-tilhængerne for at lyve,
men nu blev det vedtaget i løbet af 12 dage efter man havde præsenteret Europagten. Nu blander EU sig stort set i alt. Og det er derfor, at Folkebevægelsen kræver, at Folketinget gennemfører en uvildig undersøgelse af EU's magt i Danmark. Vi skal finde ud af, hvor stor andel af lovene kommer egentlig fra Bruxelles. Det var det, Jakob var inde på. Vi har set en tysk undersøgelse, der har vist, at over 80% af de tyske love i en årrække kom fra EU. Men hvor mange danske love er egentlig EU-love? Selvom Europagten ikke giver EU ret til at tvinge Danmark til at skære i velfærden, så er der ingen tvivl om, at det vil betyde et massivt, et enormt pres på den offentlige velfærd og på lønreguleringen. Det var derfor det tragiskomiske, vi oplevede, det var, at vores statsminister, Lars Løkke Rasmussen, han angreb Socialdemokraterne og SF, før blikket var tørt på aftalen om Europagten. Der var vores statsminister ude og sagde, at S og SF's økonomiske plan, fair løsning, ikke er i overensstemmelse med Europagten, og de bliver nødt til at ændre deres egen økonomiske plan. Det var altså før blikket var tørt på den aftale, som regeringen indgik sammen med S, SF og de radikale. Men fire EU-lande har været klogere end flertallet i det danske Folketing. De takkede nej til Europagten. Det kunne Danmark også have gjort. Det var tale om Sverige, Storbritannien, Tjekkiet og Ungarn. De valgte simpelthen at sige nej, vi har ikke lyst til at være en del af Europagten. Så hvorfor al den hast med 12 dage til at bestemme sig, om vi skal være med eller ej i Europagten? Men med Europagten bevæger EU sig i en ny retning, ikke kun i forhold til velfærden, men også i forhold til en statsdannelse. Og det er ikke nok med, at EU er ved at blive en statsdannelse. EU er også ved at blive en udemokratisk og usolidarisk statsdannelse, der ikke bygger på det, vi kender fra den nordiske velfærdsmodel. Euroland er simpelthen blevet værre, end det vi nogensinde kunne have forventet, da vi stemte om euroen i år 2000. Eurotilhængerne har længe påstået, at det er usolidarisk at bevare kronen, og det er endnu mere usolidarisk at have en flydende valutakurs, som vi kender det fra Sverige, Norge og Storbritannien. Men hvor solidarisk er Euroland så i virkeligheden? En af mine venner, han sagde til mig til en middag her for nogle dage siden, at han faktisk var glad for, at Danmark hjælper de svage Eurolande. Han synes, at det var flot, at vi bakker op om de her hjælpepakker til Eurolandene. Men hvem er det egentlig, der får gavn af de her hjælpepakker? Er det de spanske arbejdsløse? Arbejdsløsheden er over 20% i Spanien. Ungdomsarbejdsløsheden er over 40%. Er det de græske pensionister? Er det de irske unge? Hvem er det egentlig, der får hjælp af de her hjælpepakker? Pakkerne drejer sig om, at eurolande, der er i krise, skal kunne betale deres gæld til bankerne, så at de kan betale gæld til tyske og franske banker i særdeleshed. Men pengene går ikke til den enkelte græker, portugiser eller irer. Samtidig med, at deres gæld så vokser, fordi hjælpepakkerne er lån til de her lande, så stilles der også hårde krav til alle de lande, der får hjælpepakkerne fra Euroland. De stavnsbinder simpelthen eurolandene i en gældsfælde, tvinger landene til at skære i velfærd, løn og antallet af offentlige ansatte. Og dette sker midt i en krisetid. Vi har ikke oplevet krise her i Danmark. Vi har 5-6% arbejdsløshed. Så det I kender herhjemmefra, det er slet ikke det samme, som man ser i lande som Estland, Spanien, Italien, Grækenland, Irland, Portugal, og jeg kunne blive ved. Men midt i en krisetid, så stiller man altså krav til yderligere nedskæringer. Almindelige grækere, irere, portugisere, som oplever arbejdsløsheden, de får færre penge i lommerne, og samtidig får de mindre velfærd. Røde Kors øverste chef, Yves Dacor, har forudset, at den næste opstand, vi ser i verden, den vil faktisk ramme EU på linje med de opstande,
som vi ser i Mellemøsten. De unge i eurolandene vil ikke acceptere, at bankerne og en økonomisk elite lever over evne, mens almindelige folk skal betale for deres casinoøkonomier. Man kan godt læse hans, eller man kan læse hans artikel, man kunne læse den i Politiken den 7. maj, og jeg har taget et par eksemplarer med, for jeg synes, det er vigtigt. Det her er altså ikke Folkebevægelsen alene, der står og siger, at det her er under udvikling. Det er Røde Kors øverste chef, som arbejder for at hjælpe folk humanitært, og han advarer simpelthen imod den udvikling, vi oplever i EU i dag. I Euroland med faldende lønninger, forringet velfærd og massearbejdsløshed er det en ringe trøst, at man sparer et vekselgebyr, når man skal rejse til et andet euroland. Det er derfor godt, at vi stemte nej til euroen i år 2000. Men vi skal også kræve, at vores nej til euroen bliver respekteret. Vi bør derfor gøre som Sverige. Vi bør have en flydende valutakurs. Vi bør sige nej til europagten. Og i Sverige er der en stor forskel mellem euroland og så Sverige i, at alle svenskere deler byrden. Når den svenske krone falder i kurs, så bliver det fordelt jævnligt ud over den svenske befolkning. Hvis den svenske krone stiger, så bliver det også fordelt jævnligt ud over befolkningen. Hvis man har skiftet valuta til euroen, så kan man ikke styrke sin konkurrenceevne længere ved hjælp af en valuta. Så skal man i gang med netop det, vi ser i Grækenland, Portugal, Irland osv. De har kun én løsningsmodel, og det sagde vi før folkeafstemningen i år 2000. De er nødt til at skære i deres finanspolitik. EU får indflydelse på de mest elementære ting i en stats selvstændighed. Men europagten og euroen er faktisk ikke de eneste trusler, som vi oplever mod vores demokrati og vores nordiske velfærdssystem. Lissabon-traktaten er et mindst lige så stort angreb på demokratiet. I husker måske, at flertallet i Folketinget vedtog Lissabon-traktaten uden en folkeafstemning og uden en reel debat. Ved det sidste folketingsvalg, så sagde de store partier, vi skal ikke diskutere Lissabon-traktaten nu, vi bliver nødt til at få en redegørelse om Lissabon-traktatens juridiske indhold, før vi skal have en diskussion om traktaten. Både Helle og Anders Fogh skubbede debatten til efter folketingsvalget. Og hvad skete så? Da sagde Justitsministeriet, der er ikke tale om suverænitetsangivelse i den her traktat, vi behøver ikke en folkeafstemning. Det er helt overraskende. Hvis man måske sidder i regeringen, vi andre her i Folkebevægelsen, vi vidste godt, at Justitsministeriet ofte gør det, som regeringen ønsker. Men vi fik ikke en debat forud for folketingsvalget om Lissabon-traktatens indhold. Og derfor havde Folketinget heller ikke et mandat fra folket den dag, hvor de stemte om Lissabon-traktaten. Hvis vi har et repræsentativt demokrati, så betyder det jo, at Folketinget skal repræsentere os som borgere i Danmark. Men hvis de aldrig har diskuteret de spørgsmål, de stemmer om i Folketinget med os som borgere forud for valgene, så repræsenterer de os jo ikke i de spørgsmål. Og faktisk er det sådan, at man prøvede decideret at modarbejde en debat. Man kan sige, at en ting er, hvis de bare sagde, okay, vi har den debat, når den kommer, og vi ser, hvordan det går. Men man gik faktisk direkte ind og prøvede at forhindre, at der blev debat. Og jeg tænker på formanden for EU-parlamentets forfatningsudvalg, Jo Leinen. Han opfordrede i et brev sine kollegaer i EU-parlamentet til at vente med at forholde sig til politisk følsomme emner i Lissabon-traktaten, indtil alle medlemslande i EU havde ratificeret traktaten. Målet var mindst mulig debat om Lissabon-traktatens politiske indhold. Jeg har også taget hans brev med, og jeg kan lægge det på bordet deroppe senere, hvis nogen vil have en kopi. Jeg synes, I skal se det med jeres egne øjne. Manden skrev simpelthen, at man skulle undgå politisk følsomme emner, indtil landene havde ratificeret Lissabon-traktaten. I Folkebevægelsen mener vi,
at flertallet i Folketinget brød grundloven den dag, de ratificerede Lissabon-traktaten uden en folkeafstemning. Jeg mener også, at de brød demokratisk anstændighed ved at undgå debatten. Det var derfor en stor sejr, da Højesteret i januar i år besluttede, at en gruppe borgere skulle få lov til at få spørgsmålet om Folketingets ratifikation af Lissabon-traktaten realitetsbehandlet ved dansk domstol. Dermed er der sat spørgsmålstegn ved, om Danmark har tiltrådt Lissabon-traktaten. Det har været et langt sejt træk. Regeringen har modarbejdet dette aktivt, ikke kun, som jeg har nævnt, ved at undgå debatten forud for folketingsvalget, ikke kun ved deres hjælp fra EU-parlamentet og fra EU's side til at undgå, at vi overhovedet skulle diskutere det, men også aktivt i forbindelse med retssagen. Blandt andet har regeringen argumenteret, at almindelige borgere, som os, der er her i dag, ikke har nogen retlig interesse i Lissabon-traktatens indhold. Og derfor har vi ikke ret til, ifølge regeringen, at tage spørgsmålet om Lissabon-traktaten til dansk domstol. Regeringen har brugt skattemidler til sin egen advokat. De har truet sagsøgerne med, at de skulle betale alle sagsomkostninger, også regeringens sagsomkostninger. Og det førte også til, at sagsøgerne var nødt til at selv finansiere sin del i Højesteret for at få den her dom, som så kom frem, eller som det så endte med. Men regeringen tabte som sagt, og nu bliver der en realitetsbehandling. Højesteret mente, at vi som borgere har en retlig interesse i en traktat som Lissabon-traktaten. Og pudsigt nok, så var jo et af argumenterne fra regeringens side, dengang de ville ratificere traktaten, jo også, at den var utrolig vigtig for alle os danskere, og derfor skulle vi også tiltræde den. Men nu bliver altså sagen afprøvet. Retssagen vil formentlig vare et par år. Og hverken sagsøgere eller regering vil stoppe i Østre Landsret. Den starter nemlig i Østre Landsret-sagen. Men hvis sagsøgerne vinder, så vil regeringen sende den til Højesteret. Hvis regeringen vinder, hvilket nok er det mest sandsynlige i Østre Landsret, så vil den ryge videre til Højesteret. Og jeg vil anbefale, at I alle bakker op om sagen så godt I kan. Det kan man gøre både selvfølgelig politisk, men det kan man også gøre ved at blive det, der hedder biintervenient i sagen. Altså en slags medsagsøger, hvor man går hen og betaler, jeg tror det er 100 kroner, jeg har selv gjort det for en del tid siden, men man betaler et lille beløb, og så er man medsagsøger, og så kan man i forbindelse med retssagen se, at en række borgere mener, at det her er en alvorlig sag. Man hæfter ikke økonomisk for sagen, men man er moralsk en opbakning til selve retssagen. Og selvom dette er en sejr for demokratiet, så er det sørgeligt, at politiske kampe skal kæmpes ved domstole. Hvis Helle Thorning-Schmidt og Lars Løkke Rasmussen havde været rigtige demokrater, så havde de taget kampen om Lissabon-traktaten på den banehalvdel, hvor demokratiet arbejder. Så havde de taget en folkeafstemning om Lissabon-traktaten. Men desværre, som Hamlet sagde, there is something rotten in the state of Denmark. Og det må man sige, der er, når det gælder EU-spørgsmålet i Danmark. Det gælder også, hvis vi kigger på de angreb, vi i dag oplever mod både retsundtagelsen og forsvarsundtagelsen. I ved formentlig, at både S og SF har tænkt, at der skal komme en folkeafstemning om de to undtagelser efter det næste folketingsvalg. Også regeringen snakker om det. Og jeg vil hævde, at de faktisk allerede nu er begyndt noget, der ligner en løgn- og skræmmekampagne. Og det er måske grove ord at stå og sige her grundlovsdag, at danske demokratiske politikere både lyver og skræmmer. Men Britta Thomsen, medlem af EU-parlamentet for Socialdemokraterne, har for eksempel påstået, at Danmark bliver et fristed for menneskehandel, hvis vi fastholder den retsundtagelse, som vi har i dag. Flere danske aviser citerede Britta Thomsen helt ukritisk. Man kunne læse overskrifter. Danmark fristed for menneskehandel.
og det er, hvis vi ikke afskaffer eller ændrer den retsundtagelse, vi har i dag, så at EU kan vedtage love inden for retspolitikken overnationalt. Så skulle vi altså gå hen og blive et fristed for menneskehandel. Men hvor realistisk er det, at vi bliver et fristed for menneskehandel? Hvor mange partier i Folketinget tror I, der støtter, at Danmark bliver et fristed for menneskehandel? Og tror I, at det er tilladt i dag med menneskehandel? Faktisk er situationen den, at et flertal i Folketinget vil styrke den danske lovgivning på dette område. Danmark er aktiv i Nordisk Råd, i Europarådet, i FN, og vi kan lave alle de aftaler, vi har lyst til med EU på det her område, hvis EU også selv er interesseret i det. Og hvis EU skulle sige nej til at indgå en aftale, hvis vi fastholder retsundtagelsen, hvis EU så bagefter siger nej til Danmark, så er det jo EU, der er skurken. Og EU har heller ingen interesse i det i øvrigt. Der er jo også lande som Norge og Schweiz, der ikke er med i EU's overnationale retspolitik. Og man kunne jo kigge på Norge, og så kunne man overveje, at det er blevet et nyt fristed for menneskehandel. Er det derfra, vi ser, at slavehandel i Europa spreder sig ud, eller er det inde fra Schweiz? Det er jo simpelthen løgn og overdrivelse for Britta Thomsen, og medierne har desværre viderebragt de her argumenter helt ukritisk. Men det er ikke kun i forhold til retsundtagelsen, det er heller ikke kun i forhold til menneskehandel. Der er også skrevet lignende artikler om trafiksikkerheden, om vold i hjemmet, at Danmark ikke kan lave god lovgivning for at forhindre vold i hjemmet, fordi vi har en retsundtagelse. Og når det gælder forsvarsundtagelsen, så var jeg selv i en debat i Dagbladet Information med medlem af Folketinget Pia Olsen Dyhr, og vi diskuterede våbenhandel. Og så skrev hun, at EU eksporterer ikke engang en knaldhætte. Men hør nu her. Realiteten er, at EU har vedtaget et adfærdskodeks for våbenhandel. Realiteten er også, at det er EU, der bestemmer, når Danmark skal have våbenembargoer over for andre lande. Det er EU, der bestemmer, hvornår vi fjerner våbenembargoer. Og måske I kan huske, at EU fjernede våbenembargoet over for Libyen for en del år siden. Og det var altså tungere ting end knaldhætter, som Gaddafi købte fra den europæiske union. EU har også et forsvarsagentur, som arbejder for at støtte den europæiske våbenindustri. Og jeg kan fortælle jer, at EU er verdens største våbeneksportør samlet set. Større end USA. Men Danmark er ikke med i EU's våbenagentur, EU's forsvarsagentur, fordi vi netop har en forsvarsundtagelse. Vi betaler ikke til militariseringen i EU. Vi betaler ikke til, at våbenindustrien bliver styrket på EU-plan, så vi bedre kan konkurrere med amerikanerne om at sælge våben til alle mulige lande, inklusiv diktaturregimer i verden. Men det er sørgeligt, at vi i Danmark ikke kan have en fair og demokratisk debat om de her ting. Det er faktisk rigtig skidt for demokratiet. Vi har et godt demokrati på mange måder. Vi kan være stolte over det demokrati, vi har. At vi kan mødes her i dag. At vi ikke behøver at være bange for vores liv, når vi siger det, vi mener. Men det er faktisk alligevel sørgeligt, at vi har en tilstand, hvor vi kan blive nægtet folkeafstemninger om det, vi har ret til. Hvor regeringen prøver at forhindre, at vi får en debat om de ting, som de vedtager i Folketinget, og som de påstår, at de repræsenterer os omkring. Og det er sørgeligt, at vi snart skal ind i en ny kampagne, hvor vi skal høre nye skræmmeargumenter, nye løgne om, hvordan det vil gå med Danmark, hvis vi fastholder suverænitet på danske hænder. Jeg vil sige til jer, den største fordel, vi har ved at bevare retsundtagelsen og forsvarsundtagelsen, det er, at vi kan stille vores folketingspolitikere til ansvar. For nu har godt nok socialdemokraterne snakket om menneskehandel, vold i hjemmet, trafiksikkerhed og lignende, og det er vigtige ting. Men hvis vi bevarer suveræniteten over de her områder på danske hænder, så kan vi stille dem til ansvar for den lovgivning, vi har på de her områder. Så kan vi sige, når der kommer et folketingsvalg,
Hvad har I gjort for ofrene for menneskehandel? Det er jer, der har ansvaret for, at vi hjælper ofrene for menneskehandel. Det er jer, der har ansvaret for, hvad vi gør i forhold til vold i hjemmet. Så vi kan simpelthen stille politikernes ansvar, og retssikkerhed drejer sig jo også om langt mere end de her emner. Det drejer sig også om overvågning. Og måske ved I, at EU for en del år siden vedtog et direktiv, datalæringsdirektivet. Danmark godkendte også det gennem vores kære Folketing. Det betyder, at alle de sms'er, e-mails, telefonopkald, som I laver, de bliver registreret i dag. Måden at bekæmpe terrorisme på, det er faktisk, at vi alle sammen skal overvåges. Svenskerne har også på det område sagt, hør nu her, vi vil lige have et års tænkepause. Den svenske regering, eller svenske rigsdag, for det er opposition i Sverige, den svenske rigsdag sagde, vi udskyder beslutningen om datalæringsdirektivet. Men nu trues svenskerne af en retssag fra EU, fordi de ikke har indført den overvågning, som EU har vedtaget, at man skal gennemføre af alle os borgere. Det her direktiv, datalæringsdirektivet, ligger inden for spørgsmål om retspolitik. Bevarer vi vores retsundtagelse, så betyder det faktisk, at Danmark selvstændigt kan tage stilling til, om vi fremover vil være med i det direktiv eller ej. Vi har suverænitet på området, og det betyder, at vi kan meddele EU. Vi ønsker ikke at være med i terrorlisterne, eller i overvågning, eller lignende ting. Men det kræver, at vi som borgere stiller vores politikere til ansvar, at vi faktisk løfter de her emner i debatten, når der er folketingsvalg. Demokrati er ikke noget, der kommer af sig selv. Det er noget, vi skal kæmpe for. Og det er kun noget, vi sikrer, hvis vi alle bliver ved ihærdigt og kæmper. Og det er jeg sikker på, at I gør. Og det kan I være sikre på, at folkevæsenet ude i EU gør. God grundlovsdag. Hvordan er det jo med avisen? Har der været nogle svar og sådan noget overhovedet? Du sagde jo tidligere, at det var lang tid. Indskrænket demokrati. Kære venner. Som en gammel oceaner, så er det, som Frans også sagde, dejligt at være tilbage igen. Jeg bor til daglig i Stockholm. Der holder man ingen grundlovsmøder, kan jeg lige sige. Hvad er noget særligt med den danske grundlov? Den danske grundlov, den er for det første lille. Det er bare sådan en lille sag. Det har I sikkert set med 88 paragraffer. For det andet, så er den danske grundlov utrolig vigtig. Jeg kender ikke ret mange andre lande, hvor der næsten på hvilket som helst folkelige møde, specielt om EU, står en eller anden, ofte en ældre herre op og vifter ved grundloven. Men grundloven, den er altså også forældet. Hvis man læser den, mange af paragrafferne er jo stadigvæk fra 1849. For eksempel den, at det er kongen, der gør alting. Det er kongen, der slår mønt. I husker sikkert dengang, der var nogen, der sagde, nej, så går vi jo ikke i modstrid med grundloven ved at gå ind i euroen, for der står ingenting om sedler i grundloven. Der står også, at lovgivningen laves af kongen, det vil sige regeringen, i forbindelse med, sammen med, med Folketinget. Alt det der med kongen er selvfølgelig totalt forældet. Men den danske grundlov er desværre jo også forældet, fordi der ikke står noget, næsten ingenting om menneskerettigheder. Der står ikke noget om ligestilling mellem mænd og kvinder, som man fx kan finde i Sydafrikas forfatning, i Letlands forfatning, i en række andre forfatninger, Spaniens grundlov osv. Men skal vi så have en ny grundlov, som Lave også diskuterede? Og hvad skal vi, som er unionskritikere og unionsmodstandere, så sige til det? Ja, for jeg tror, det var en 10-15 år siden, der sad jeg i en komité, en fin komité, som var ledet af den nu afdøde formand for Folketinget, Ivar Hansen. Der sad også Svend Auken, og der sad også Niels Helveg Petersen og mange andre fornuftige folk. Og jeg repræsenterede så nok
unionsmodstanderne. Og vi skulle diskutere, ikke om vi skulle have en ny grundlov, vi skulle diskutere igangsættelsen af en diskussion om, hvorvidt vi skulle have en ny grundlov. Og det var faktisk utroligt træt. Men der var også nogle utrolig inspirerende ting i det, blandt andet at vi lavede nogle ting, som gjorde, at efterskolernes elever begyndte at diskutere, hvad der skulle stå i en ny grundlov. Og så blev der holdt et stort møde på Christiansborg, hvor efterskoleelever fortalte om deres visioner om en ny grundlov. Og der blev jeg faktisk rigtig inspireret. Fordi de unge mennesker diskuterede, hvad er det for et samfund, vi vil have? Hvad er det for demokrati, vi vil have? Hvordan er det med menneskerettigheder? Og så videre, og så videre. Det er altså godt via en grundlovsrevision at få en debat om de grundlæggende værdier i det danske samfund. Men hvad skal vi så, som er unionskritikere og unionsmodstandere, gøre ved det? Ja, vi ved jo alle sammen, at grundloven, den passer jo ikke mere. Det er jo en uærlig grundlov. For når der står, at det er regeringen og Folketinget, der vedtager lovene, så mangler de jo at skrive, ja, i samarbejde eller måske overkørt af EU-kommissionen, som lægger forslag frem til EU's ministerråd, som, hvor tingene også skal vedtages nu mere og mere i EU og parlamentet, og så i sidste instans, så kan EU's domstol jo sige, ja, men det kan I ikke få lov til alligevel. Det burde jo stå i en ærlig grundlov. Men er det det, vi vil have, der skal stå i den danske grundlov? Man kan også forestille sig, at det er jo flere, der har sagt, at man siger sådan her, nu skal vi fjerne paragraf 20. Den, som har været årsag til folkeafstemningerne i 72, i 86, mere eller mindre, i 92, i 93, i 98 og i 2000. Man kunne forestille sig, at der er nogen, der vil synes, vi skulle have en ny paragraf, hvor der står, at Folketinget kan overgive mere suverænitet til EU. Hvad skal vi så gøre? Vi som synes, at grundloven trænger til en revision, ja, jeg kan sige for min egen del, så må jeg naturligvis stemme nej. Så må jeg naturligvis anbefale et nej. Hvis EU skrives ind, og EU's magt skrives ind i den danske grundlov, så kan jeg jo ikke stemme for det. Og samtidig ved vi alle sammen, at vi har en grundlov, som er meget svær at ændre. Og det skal den også være. Det kræver ikke bare et flertal. Det kræver et flertal, der udgør 40% af de stemmeberettigede. Vi ved selv, hvor svært det var. I 53 grundloven, der ændrede man det fra 45 til 40%. Og vi havde jo en mislykket grundlov i 1939 under Stauning, hvor man ikke kunne komme op på de 45%. Så kom den der med tronløjet og tronfølgen. Vi skulle ud med prins Knud og ind med Margrethe. Og så fik man lige igennem, og så ændrede man de 45% til de 40%. Men det er stadigvæk meget mange mennesker. Og det er jo faktisk sådan, og her har vi faktisk en del magt. Hvis vi som er unionsmodstandere og unionskritikere anbefaler folk at stemme nej til en grundlovsrevision, så bliver den ikke vedtaget. Og jeg tror faktisk, det er en af grundene til, at vi ikke får den, at folk i Folketinget godt ved, at det kommer til at ske. Og de mener ikke, at man kan lave en grundlov uden at skrive EU i. Jeg ved ikke, hvad I, om I husker, jeg tror næsten ingen husker det. Ja, generelt vil jeg sige, at jeg synes på en eller anden måde, at dem, der har fået os ind i alle de ting omkring EU, har vundet på den måde, at de fik det, som de ville, nemlig at folk ikke gider mere. Der er ingen diskussion, der er meget lidt diskussion om EU. Folk trækker på skuldrene og siger, at det kan vi alligevel ikke gøre noget ved. Og pressen. Der er langt færre danske aviser og medier, som har rapporter i Bruxelles nu. Der er langt færre, som laver kritiske analyser af, hvad der foregår i EU. Det er faktisk blevet utroligt tavst. Det er demokratisk utroligt betænkeligt. Men jeg tror desværre, at der er nogen, der synes, det er helt fint. Så kan man få lov at køre EU-politikken i fred og ro. Jeg skal nævne for jer, forleden dag så jeg en tv-udsendelse, hvor den tidligere svenske statsminister Göran Persson fortalte om sin tid i EU. Han var svensk statsminister i 10 år, og han sagde noget, som slog mig utroligt. Han sagde nemlig sådan her, det var nogen at gå til møder i EU's ministerråd, var nogen af de bedste stunder i mit
politiske liv. Det var nogle af de bedste stunder i mit politiske liv. Jo, sagde han. For når man kommer ned til EU's ministerrådsmøder, så sidder man sammen med ligestillede i fred og ro og diskuterer politiske sager. Hvis derhjemme, der er man hele tiden jagtet af pressen, man er hele tiden jagtet af oppositionen, men her sidder vi og fører fine diskussioner, uden at nogen er over os hele tiden. Uden at nogen er over os hele tiden. De bedste stunder i mit politiske liv. Det er EU som en herreklub, men det er ikke demokrati. Det er EU som en lukket klub, hvor man sidder og synes, at man bestemmer over verden, uden at journalisterne eller befolkningerne er med til at bestemme. Det er faktisk alvorligt, men han synes jo, at det var dejligt. Jeg ved ikke, om I er opmærksom på det andet, det er, at Lissabon-traktaten jo har nogle bestemmelser om, at der sker noget i 2014. Hvad sker der i 2014? Jo, i 2014, og der lige kom en stor rapport om det i Sverige, bestemt ikke lavet af unionskritikere, der sker nemlig en ændring af stemmefordelingen, som i hvert fald ingen aviser rigtig har opdaget. Der sker nemlig det i 2014, at Tyskland får en langt større stemmevægt, end de har i dag. Og der står ser det, at Frankrig og Tyskland får en langt større stemmevægt i ministerrådet, i det europæiske råd, end de har i dag. Og hvis man tager det, som man kalder G6, lidt sjovt sagt, G6, det spiller lidt på G8 og G20, G6 i EU, ja, det er jo de store lande. Det er Italien, det er Spanien, det er Tyskland, det er Frankrig, det er Polen, og så glemte jeg det sjette. Men i alle fald, det kan I sikkert selv regne ud, de seks lande, de får til sammen i EU's ministerråd fra 2014 63% af stemmerne. Altså 2/3 af stemmerne går til de største seks lande. Og samtidig var der jo mange, der troede, at når vi nu får udvidet EU med en masse små og mellemstore lande, så vil de små lande blive styrket. Men sådan blev det ikke. Det går faktisk den modsatte vej. Samtidig med, at vi kæmper for et dansk demokrati, et svensk demokrati, et italiensk demokrati, det sidste lidt svært, så er der jo ingen tvivl om, at vi også lever i en globaliseret verden, og vi behøver nogle globale retsordre. Vi behøver nogle retsregler, nogle sikkerhedsregler, nogle menneskerettigheder, der overvåges en international domstol i Haag, der tager sig af krigsforbrydelser. Vi behøver en international retsorden. Vi behøver en række ting på det internationale plan. Om det nogensinde kan blive demokratisk, kan man måske tvivle om. Det vil nok stadigvæk være et mellemstatligt samarbejde. Men så er der nogen, der siger, hvordan kan I, er det ikke lidt selvmodsigende, at vi kæmper mod EU, og samtidig går ind for en global retsorden? Jeg synes ikke, der ligger en modsætning i det. Jeg tror ikke på den idé om, at EU og lignende i andre kontinenter er en vej, et skridt på vejen til en global retsorden. Jeg tror tværtimod, at det er en forkert vej at gå, at hvert kontinent skal have sin nye struktur, skal have sin supermagt. Hver kontinent sit supermagt. Det tror jeg ikke er nogen vej at gå, når man er på vej og skal være på vej til en international retsorden. Hvis I tænker på det, man tit har sagt, jamen EU skal have militær, som også Lave talte om det. Det står i Lissabon-traktaten, at man skal bidrage til at udvikle sit militær. Ja, hvad sker der så? Så siger man, ja, vi må have et militær, for vi skal kunne klare konflikter i vores egen baggård. Jeg har tænkt en del over begrebet i vores egen baggård. Det var jo Balkan, vi snakkede om. Men er det ikke sådan, at konflikter, der skal man tværtimod for eksempel have fredsbevarende styrker, der kommer så langt væk fra som muligt? Hvis den her baggårds tankegang skal bruges over hele verden, så skal USA altså få lov at tage sig af Peru og Chile. Det har de jo prøvet før. Og så skal Kina få lov at tage sig af Hongkong og Taiwan og Macau osv. Rusland, Tjetjenien, er det det, vi vil? Baggårdstankegangen er forkert.
Brandgårdstankegangen er netop, at man styrker kontinenterne, supermagter, og ikke en global retsorden. Jeg kan huske, at en gang i min ungdom, der stod jeg og diskuterede heftigt med en ung amerikaner. Og han sagde sådan her, USA vil have mere magt for at gøre godt i verden. Og jeg synes, det var en helt forkert argumentation. Da man kiggede på, hvad USA rent faktisk lavede og laver siden, det var Bush, eksempelvis. Men ideen om, at USA skulle have magt for at gøre godt, den har vi vel grint af mange gange. Ja, vi har endda stillet spørgsmål, når man får en så sympatisk præsident som Barack Obama, er han ikke også ret fast i det militære industrielle kompleks? Altså, det handler ikke bare om, at man gør. USA varetager naturligvis sine egne interesser, som alle andre supermagter gør. Og så kommer EU, og så pludselig er Danmark blevet en supermagt. Og jeg tror, det har gjort noget med vores måde at tænke på. For jeg hører ellers fornuftige mennesker pludselig sige, jamen vi må jo give EU nogle flere magtmidler, for at EU kan gøre noget godt i verden. For EU kan gøre noget godt i verden. Altså pludselig så er vi inde i den samme tankegang, som jeg hører mange ellers fornuftige amerikanere, at når man det første er ens egen supermagt, så er den naturligvis god. Det er de andre supermagter, der er dårlige. Sådan er det ikke. Supermagter, ja, de varetager deres egne interesser, og det gør EU som supermagt rent faktisk også. Men jeg synes, at der er mange, der er blevet forblændet af det. Og derfor tror jeg, at Libyen, det der sker i Libyen, det der sker i hele Nordafrika, er lidt af en eye-opener for mange af os. Jeg har selv været på mission i Tunesien, hvor vi var inviteret for at arbejde for, hvordan man kunne få flere kvinder med i det politiske liv. Inviteret af Reformkommissionen i Tunis. Det var utroligt fantastisk interessant. Tænk at begynde fra scratch og skal bygge demokrati op. Det kan gå rigtig galt, men det kan også gå rigtig, rigtig godt. Det kunne egentlig være sjovt, hvis det var os, der skulle sige, nu skulle vi begynde fra scratch og forsøge at bygge demokrati op. Hvordan ville det så komme til at se ud? Og så kom Libyen, og så pludselig går det op for os, hvad det er for en politik EU fører. Altså denne gode stormagt, som nogen tænker på. Ja, vi sælger våben til Gaddafi. Vi har solgt mange våben til Gaddafi. Vi har købt olie af Gaddafi. Og til gengæld så har Gaddafi været sød og venlig mod betaling at tage imod alle de flygtninge og asylansøgere, som vi afviser. Og dem har han placeret i lejre under enormt dårlige forhold. Og det har i virkeligheden alle EU-lande været med til. EU-kommissionen har været den drivende i, at vi har placeret afviste flygtninge hos Muhammad Gaddafi. Så tal om den dygtige og den søde supermagt. Hvad så med EU som en modvægt til USA, som selvfølgelig var mest aktuelt, og absolut under George Bush, men stadigvæk er det. Ja, det var jo faktisk det, der gjorde, at Holger K. Nielsen ændrede sig med hensyn til EU. Det var, at vi skal være en modvægt mod USA. Men hvad hjælper det, hvis den modvægt spiller på akkurat de samme kort? Og samtidig skal vi jo huske, at denne her Europa, vi snakker om at militarisere, er den gamle kolonimagt, og det føles over hele verden. Jeg synes, vi skal prøve at se på Danmark lidt i et fugleperspektiv. Vi skal prøve at se på EU lidt i et fugleperspektiv. Der er en international organisation, der hedder International Idea, som har lavet en analyse, som jeg synes var utrolig interessant, hvor man har spurgt folk i en række lande uden for EU, hvad synes I om EU's politik? Hvad synes I om den måde, EU fører sin politik på i det land, som I kommer fra? Og det var faktisk en utrolig interessant læsning. Og det var jo en helt anden historie, end den man hører, når man kommer indefra. Det var en historie om en stormagt, som varetager sine egne interesser. Det var historien om en stormagt, som for eksempel i Vestafrika, som giver plads for de spanske trålere, som I ved det, som kan fuldstændig rense havet for fisk, så de lokale fiskere
går nedenom og hjem samtidig med, at regeringerne, korrupte regeringer, får pengene i kassen. Det var ikke det skønbillede, som mange gerne vil tegne af EU. Så det der med, at vi er en stormagt, kan I høre, hvor vi gunger? Jeg tror, det er vigtigt, at vi ser i øjnene, at stormagter, de kommer til at varetage deres egne interesser. Der er det gang i debatten om det nordiske som et alternativ igen. Gunnar Wetterberg, svensker, har lavet en rapport, som hedder Nordisk Forbundsstat. Og jeg er virkelig glad for, at Foreningen Norden og andre har taget det op. Det er en udfordring. Han har blandt andet idé om roterende kongedømme i den her nye nordiske forbundsstat. Og det er der mange, der ikke vil have, men svenskerne er jo ved at løse det selv, eftersom kongedømmet ikke går helt godt. Men det forudsætter jo vores gamle idé om, at verden har brug for små, respektable lande, som kan være mæglere, f.eks. i Mellemøstkonflikten, eller som Norge var det på Sri Lanka. Små, respektable lande, der respekterer menneskerettighederne og har orden i deres eget hus. Spørgsmålet er selvfølgelig, er vi stadigvæk et lille, respektabelt land? Eller har vi også fået dels en snært af stormagtstankegangen, og dels en snært af nogle meget ubehagelige strømninger, som blandt andet betyder, at også vi sender afviste flygtninge til, eller sendte til Gaddafis flygtningelejre. En af de ting, som er problemet i Danmark, er naturligvis det, som er problemet i mange andre lande, at der er en af de partier, som står for en fremmedfjendtlig politik, har en stærk position. Norge, Fremskridspartiet 20%, Frankrig stærkt, Front National, Østrig stærkt, Belgien stærkt, Danmark stærkt, ikke Tyskland. Og nu har Sverige også fået sit indvandrerfjendske parti i den svenske rigsdag. Men det, som jeg synes er vigtigt at lægge mærke til, det er, at det er jo faktisk regeringspartierne, de konservative og liberale partier, som tager disse partier ind i varmen. De vil ikke have den magt, hvis det ikke var, fordi der er nogle regeringer, som mangler et flertal i deres kamp mod den anden side, og som derfor tager de partier ind i varmen. Det er ikke sket i Sverige endnu. Det er det eneste land, hvor det ikke er sket. Hvor regeringen manglede et flertal, men man tog ikke Sverigedemokraterne ind. Nu kan vi så se, hvor længe det rent faktisk holder. EU-forbeholdene til sidst. Lave har også talt om den. Får vi en folkeafstemning? Ja, problemet er jo her for både regeringen og oppositionen, at de kommer til at stå på samme side i meget høj grad mod befolkningen. Og det ved de godt. Det føles næsten som en ræv, der ligger for lur. Der er fokusgrupper. Der er meningsmålinger. De ved ikke sagt, hvor de har os. Men meningsmålingerne viser jo faktisk ikke, at det er nogen letkøbt sejr, og man bare kan få forbeholdene væk. De ved også godt, både Helle og Løkke, at det kan være hårdt og det kan være skæbnesvangert for en statsminister at komme ud af nej. Poul Schlüter måtte gå af ganske hurtigt efter nederlaget i 92 ved Maastricht-traktaten. Ikke direkte på grund af det, men indirekte som en svækket statsmand. Og Poul Nyrup Rasmussen måtte også gå af, gik også af, ikke direkte, indirekte, men måtte gå af og var svækket efter nejet til euroen i 2000. De ved godt, at det koster at få befolkningen mod sig. Og hvad skal man så mene om forbeholdene? Ja, jeg tror, de fleste folk kan simpelthen ikke finde ud af det. Og jeg synes også selv, at der er nogle af de der ting, som er ganske svære. Og hvis man siger for eksempel, hvis vi laver en lille historie om EU-forbeholdene for begyndere og for glemsomme. Husk på, hvor mange, der ikke har været med i den her historie. Og så alle os, som har glemt utrolig meget af det. Ja, hvis der kommer en afstemning om forbeholdene, for det første må det naturligvis være en afstemning om hvert forbehold for sig. Vi har jo haft en euroafstemning. At slå dem sammen ville simpelthen være det mest udemokratiske. Men hvordan står vi egentlig, og hvordan har vi det? Ja, jeg vil jo sige, jeg synes bestemt, at man skal bevare forbeholdene. Men, siger den unge menneske på 22 år, var det ikke dig, som stemte imod dem?
i 93. Og Venstre og Konservative og Socialdemokratiet, de vil af med dem. Men, siger den 25-årige, var det ikke dem, der indførte dem? Jo. Exakt. Jeg husker selv i 1993, efter folkeafstemningen, hvor SF jo var med til at svinge over og derfor få Maastricht-traktaten med forbeholdene gennemført. Jeg tror, mange her husker det klart. Der stod Holger K. og jeg og blev fotograferet på Strøget af Jyllandsposten på Strøget i København. Og vi blev stillet op med ryggen mod hinanden, fordi vi var jo modstandere. Vi som havde været på samme side i 92 og nu modstandere i 93. Og så siger Holger K. hen over skulderen, mens vi bliver fotograferet og ser ud og står og smiler. Vi kan jo ikke se hinanden. Jeg spørger ham først, smiler du, Holger? Og jeg kan jo ikke se ham. Han kan bare, fotografen kan se ham. Jeg smiler, siger han. Og så siger han over skulderen, ved du hvad, Trude? Jeg tror, om nogle år, der står vi på samme side og kæmper for forbeholdene. Jeg blev selvfølgelig smadret sur, da han sagde det. Det var jo lige der i 93. Men han havde jo ret på den måde, at nu står jeg og forsvarer forbeholdene. Derimod er jeg lidt mere i tvivl om, hvor han selv står her i 2011. Og det er faktisk ikke særlig svært. Så her er historien om EU-forbehold for begyndere og glemsomme. Naturligvis vil man hellere have mindre EU end mere EU. Naturligvis vil vi hellere have haft det hele unionsprojektet faldt sammen og aldrig var blevet vedtaget. Men vi vil selvfølgelig hellere have det mindst bedste. Det er ikke spor svært. Derimod er der en meget interessant krølle på den her sag. For når Lave han siger ganske rigtigt, at omkring forfatningstraktaten, der sagde man jo på Justitsministeriets side, at der var 8 eller 9 punkter, som ville kræve en folkeafstemning. Det var dengang regeringen mente, at vi skulle have en folkeafstemning. Så blev der stemt nej fra i Frankrig og Holland. Så fik vi Lissabon-traktaten, hvor de samme bestemmelser står jo. Og så, hvad gjorde man så? Ja, så forhandlede man under bordet med Angela Merkel for at få det der væk. For nu havde de jo faktisk selv sagt, at der var 8-9 punkter, der krævede en folkeafstemning efter paragraf 20. Og det smarte var så, i gåseøjne, at man lagde en del af de undtagelser ind under det retlige forbehold. Man sagde, at vi behøver ikke nogen folkeafstemning. Der er godt nok måske tale om suverænitetsafgivelse, men det er der ikke alligevel, fordi vi lægger det under det retlige forbehold, hvor Danmark jo ikke er med. Der er min pointe så den. Hvis man afskaffer det retlige forbehold, ja, men så gælder det jo ikke mere, at disse 8-9 punkter er kommet ind under retsforbeholdet. Og så må vi naturligvis kræve en folkeafstemning om Lissabon-traktaten, også af den grund. Hvad skete der med deres 8-9 suverænitetsafgivelse? Det mest groteske naturligvis af suverænitetsafgivelse, det betyder ikke for dem, Justitsministeriet og regeringen, at man går over fra vetoret til flertalsafgørelse. Selvom vi jo ved fra demokratisk synspunkt, at det er fuldstændig afgørende. Jeg synes, det er fantastisk, at vi er her i dag. Blandt andet fordi, jeg synes, at debatten om EU er gået utrolig meget død. Og som jeg sagde i starten, så mener jeg desværre, at på det punkt har de fået det, som de ville. Nemlig, at der er ingen, der diskuterer EU. Næsten ingen. Og at de danske journalister overhovedet ikke holder øje med, hvad der foregår bag de lukkede døre i EU-systemet. Det er blevet en del af den danske politik, men det er blevet den del af det, som foregår i den herreklub, som Jørgen Persson beskrev. Det er vel nok dejligt at sidde her helt alene, uden at blive jagtet af pressen af oppositionen. Det er faktisk, mine venner, det vi engang hele tiden diskuterede, at sidde med ved bordet. Men vi laver altså ikke det danske demokrati om for at lave en herreklub i Bruxelles. God grundlovsdag. For os er tvivl og stort besvær.